nok sejt herinde. Jeg kan skrive med. Det ligger der en. Der ligger en tus herovre. Okay, jeg kan lige tage den så. Okay, så vil jeg lige notere jeres navne, så jeg ikke kommer det op i radioen. Senia. Ja. Og Sasha. Hvor lang tid har I så været her før? Det ved jeg ikke. Lang tid. Lang tid? Ja. Okay. Du skal bare sige, at I elsker ham ikke. Det bliver ikke... Jeg elsker ham, han er lækker. Han er lækker, og I elsker ham. Okay. Så går lige et lille minut. Ja. Det skal være, altså. Vi skal ikke bare sige, at ja. Hvor stod I henne? Nu har jeg lidt video for koncerten her. Så ser den lige gider lov der. Det stod sådan der lidt i midten. Okay. Ja. Okay. Godt. Lad os prøve, og det bliver bare nogle få spørgsmål, og så går jeg videre. Det er i orden. Ja. Er I klar? Ja. Sommerstemningen fra Alphabet og Vacation. Stikfind i studiet live for Østervold, og jeg er ikke alene. Jeg har nogle gange fået besøg af nogle Christoffer-fans, Sasha og Senia. Igen? Ja. Ja, jamen det der med navn, det har jeg altid været rigtig, rigtig dårligt til. Fortæl lige, der var nogle ting, I gerne vil sige i radioen. Først, så var der noget med Christoffer. Hvad er det, han er? Han er? Lækker. Mega lækker. Mega lækker, og så var der en til mere, var der ikke? Jo, vi elsker ham. Og de elsker ham. Helt vildt. Det er hermed bragt videre. Nu skal jeg høre, har I nogensinde været til beach party? Nej, men måske i år skal vi. Så synes jeg, I skal sige til jeres forældre, at det der med beach party, det kunne I godt tænke jer, fordi der kommer Christoffer jo altså igen. Yes. Og der er det altså ikke kun 3 sange. Der lover jeg, der skal han nok give den fuld gas. Yes. Okay. Den her koncert, ikke? Nu leger vi, at I er koncertanmelder. Ja. På en skala fra 1 til 10. Hvor ligger vi? Er det et 10-tal, eller er det et 1-tal? 100. 100? Det er verdens bedste karakter nogensinde, som Christoffer har fået her. Ved du hvad, piger, tak fordi I gad at komme forbi, og så her på Radio ABC skal vi have noget Adele og Rolling in the Deep. Tak.